Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg filme en mine seneste køb, så lidt en form for et haul. Det her igennem februar og lidt slut januar, der har jeg shoppet lidt, fordi jeg godt lide at shoppe, jeg kan ikke helt lade være. Så jeg skal egentlig bare vise jer, hvad jeg har fået skrabet sammen på det seneste stykke tid, og jeg burde virkelig lade være. Jeg siger det til mig selv hver måned. Emilie, den her måned, der køber du ikke noget tøj. Well, it happens. Men jeg synes bare, at vi skal starte. Og der kommer ikke try-on på den her video, fordi at, der er alt for meget rod i lejligheden, så jeg kan lave try-on lige p3. For jeg ved simpelthen ikke heller, hvor jeg skal gøre det. Der er virkelig dårligt lys, og lys udenfor er mega mørkt. Og så der kommer ikke try-on, men jeg prøver at sætte så mange billeder ind for at beskrive, hvad jeg tager med, der gør det muligt. Men lad os bare starte. Det første jeg har, det er en t-shirt, som min bedste veninde Emma, aka barndomsveninde, også har. Jeg fik faktisk inspiration fra hende. Men det er en t-shirt fra Zara i en størrelse medium, og man skulle tro, det var en størrelse ekstra small, fordi den sidder voldstramt. Men jeg tror lidt, det er en del af fedtet, eller det må det være, fordi det er ikke en fejl, fordi den sidder også ret stramt på hende, når hun bruger sådan noget ekstra small eller small. Og jeg købte en medium, fordi jeg godt ville have den sådan lidt større, men den sidder stadig ret småt. Så jeg vil nok have en large. Normalt bruger jeg small i næsten alt. Mindre vil have en oversized sweatshirt, så køber jeg medium. Men den her, den er jo bare fra Zara, og den er så flot. Den har det pæneste sådan materiale og pæneste mønster, og så er den bare lækker. Så den har jeg i hvert fald fået købt mig her for ikke så lang tid siden. Det næste, det skal jeg nok markere som reklame eller gave, fordi det er noget, jeg har fået af han København. Og det er den her t-shirt, og den er jeg voldsomt glad for. Det er det sygeste. Det er nok, jeg tror, det er min yndlings t-shirt af alle t-shirts, jeg ejer. Jeg ved ikke, hvad der er med den. Den er, jeg ved godt, hvad der er med den. Jeg ved virkelig faktisk virkelig godt, hvad der er med den. Den her t-shirt, den altså er en helt normal tee, men så er der det her ekstra stykke, som bare gør, at den har den her høje hals, hvilket også er lidt farligt, når du bruger makeup. Jeg bruger makeup. Jeg elsker bronzer, og det kan man virkelig godt se på den her hals. Den er brunere end min hud. Der står han her, og så står der også noget her ude i siden. Be the future. Den er så small, og jeg er ekstremt, altså som er ekstremt glad for den her, og den er så pæn til kort hår. Jeg har altså lige ved på kameraet nedad, fordi at det følte jeg havde noget luft der. Jeg synes, det bliver sådan noget. Det næste i overdel topkategori, det er den her bluse, som er fra Arket. Den ser sådan her ud, og den er jo så anderledes for, hvad jeg ejer. Og det synes jeg bare er lidt fedt, fordi jeg tror, jeg vil kunne style den ret fedt til sommer. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal style den her til vinter. Så sådan, jeg går op og venter på, at det bliver varmt, så jeg kan putte en nederdel sammen med den her. Der er et par jeans sammen med den her, og bare, I don't even know. Den er i hvert fald så flot, og så har den nogle puffærmer. Og jeg, da jeg var lille, havde jeg puffærmer mere end noget andet i hele verden. Så det er lidt sjovt, at det sådan lidt er på mode, eller jeg får købt det nu, fordi at jeg havde det så slemt. Det er en størrelse 36, og ja. Det næste og sidste for overdel bluse top t-shirt kategorien, det er den her sweater, som jeg har købt i H&M. Og den købte jeg her forleden. Mega random, jeg går aldrig ind i H&M, fordi jeg shopper vist online, og så er det egentlig ikke rigtigt på H&M's hjemmeside, jeg ved ikke, det gør jeg ikke. Men så fandt jeg den her inde i butikken, jeg går lige forbi den, så var jeg sådan, ej, den skal jeg ikke. Jeg synes simpelthen, den var så fed, jeg kunne så godt lide den. Den er en størrelse medium, og det er en kabelstrikket kokkeblå sweater. Den er ret stor i det, eller sådan, jeg ved ikke, om den er stor i det, men den er ret tung, så den sådan falder ret hårdt ned. Den falder ret tung, hvis man kan sige det sådan. Og så synes jeg, den er lidt svær, fordi den er meget lige i det. Og så når man tager på, så kan man godt se lidt firkantet ud. Ja, faktisk virkelig firkantet ud. Så jeg ville ønske, at man kunne gøre et eller andet her, men den er ligesom alt for tung og tyk i materialet, til at det kan se pænt ud, eller sidder den sådan og bule ud. Men jeg er i hvert fald voldt glad for den. Jeg skal bare lige, jeg tror, den er så pæn til sådan en nederdel om sommeren. Det synes jeg, at jeg skulle dreje. Med jeans er den lidt svær, men det skal jeg bare lige finde ud af. Den næste, jeg gerne vil vise jer, det er min nyeste par bukser. Og de første bukser har jeg sikkert set, i hvert fald på min Instagram, fordi så ny er de heller ikke, men de er i hvert fald for sådan midt januar eller sådan noget. I hvert fald noget, den dur. Men det er i hvert fald et par jeans for weekday, som jeg har købt. Og de er ret store i det. De ser større ud, end de måske egentlig er, fordi at de ikke sådan giant, og det er overhovedet ikke en trompetbukse. Det ligner det faktisk lidt. Eller jeg ved ikke helt, hvad fanden det ligner. Men det er en mega sådan, jeg kalder det min hiphop bukser. Sådan rigtig baggy. Man får ikke en god røv, men man får sådan, jeg synes, man får sådan en pæn røv, fordi man kan ikke se røven, men man kan bare se sådan hvor den lige skærer. Det er mega svært at forklare, men den går ikke ind sådan, eller former der efter sin enes numse. Og det ved ikke, det kan godt lide, at bukser ikke gør, fordi så synes jeg tit, det godt kan være sådan, wow, kan man bare se en røv lige pludselig. Sådan, du kan bare, altså det var med at tage bukser på en anden gang, agtet. Jeg ved ikke, hvordan jeg prøver at forklare det her. Jeg kan i hvert fald rigtig godt lide de her bukser. Og jeg har faktisk købt dem i lidt for stor størrelse, hvilket måske er lidt dumt, fordi de er jo ret store i forvejen, men det gør mig ikke så meget. Jeg har købt min størrelse 27, 30, 27 der omkring livet, og så 30 i længden. Men jeg vil nok købe min 26. 27-30, i hvert fald inden hos weekday. Andre steder, jeg bruger sådan noget 27-28, det kommer lidt an på, hvor jeg køber bukser henne.
Den her slags bukser er voldbeskidte, og dem har jeg faktisk taget op af min vasketøjskurv, fordi at dem har jeg på i byen, og det ligner, jeg har skidt ned af mit ben på dem her. Det er så klamt, for det skal virkelig vaskes. Det er noget tid, som jeg har haft dem på. Jeg har bare ikke lige haft noget blot og vaske endnu. Men det er et par bukser fra Hand København, som jeg købte deres lagerudsalg, og det er sådan nogle track pants, hvor der så står Hand København her med rødt. Og jeg synes, de er mega fede, man kan også få en top til. De er en større small, og jeg synes, de fitter lidt mærkeligt, men jeg tror også, det er, fordi jeg ikke helt ved, hvordan jeg skal style dem. Men de ser jo bare sådan her ud, og så går de selvfølgelig ind i bunden, fordi det gør de fleste sådan nogle her track pants. Det næste bukser er nok et af mine absolut nyeste på køb, og det her er et par bukser, som jeg købte i Samsø Samsø. De er formærket DVR Studios, det ved jeg ikke, hvordan man siger, men et eller andet i den dur. Og det er også sådan lidt en track pant. Pant, eller sådan netbuks-agtigt. De går i hvert fald også ind hernede i bunden. Og så har de ellers bare sådan helt loose fit. Jeg tror godt, de kan sådan lidt fornemme materialet. Det er meget tyndt og meget nattøjs-agtigt. Og det kan jeg så godt lide. De sidder op. Var det flot, man får den værste røv i hele verden i de her bukser. Altså, man har bare en lang ryg, og så kommer der ben i det her. Men det gør ikke noget. Jeg ligger ikke så stor vægt på nu, så når det kommer til tøj. Den næste kategori er nederdel, og det virker jo så absurd, når vi er i februar måned lige nu. Men det synes jeg simpelthen passer perfekt. Jeg har kigget på en masse nederdel, som har været rigtig dyre, fordi de forstigende går jeg igen i og sådan noget. Og jeg har ikke rigtig, jeg har ikke ville bruge 1400 kroner på en freaking nederdel, fordi det er fandme dyrt. Så jeg har bare gået ventet og håbet på, at de ville komme på tilbud, eller jeg ville få dem i julegave. Så får jeg dem i julegave, super nederen, men så går jeg ind og kigger sådan her i start januar, så havde de dem fandme på tilbud. Lige præcis de nederdel, jeg har kigget efter, og så var jeg bare sådan, hell yes, jeg køber dem. Så jeg har ikke gået med dem, og jeg hader det, for jeg vil så fucking gerne, fordi de er så fede, mand. Det her er i hvert fald en nederdel, som er for Stine Goya, hvis jeg lige skal starte med den første, og jeg elsker Stine Goya. Ej, mærker jeg stadig i. Prøv at høre, jeg glæder mig til jeg skal bruge dem her. For ny koster den her 1200, men jeg gav 700 eller sådan noget for den, så jeg gav ikke så meget for den. Eller, det er dyrt for nederdel, men ikke i forhold til sådan original pris. Men den ser sådan her ud, der er stjerner på, den er lidt lang, og den har nogle flaser nede i bunden, eller, og så har den sådan en sort kant heroppe. Den er med stjerner, og det er egentlig ikke en nederdel, hvor man lige tænker, whoop, det er en almindelig nederdel overhovedet. Men jeg synes simpelthen, den var så flot, og jeg har bare så mange idéer, hvordan jeg skal style den her. Og den er jo egentlig så barnlig i det, fordi jeg ser lidt stjerner som sådan en, når man er 7 år gammel og har sådan en nederdel på, så der stjerner på eller et eller andet. Og det synes jeg bare, det faldt jeg lidt over. Så jeg har mega mange idéer til den nederdel, og jeg glæder mig fucking meget til at bruge den. Den næste nederdel er faktisk den nederdel, som var grunden til, at jeg gik ind og nederdelshoppede der i starten af januar. Fordi det her er den flotteste nederdel, jeg nogensinde har set i mit liv. Den er også for Stine Goya og koster for ny 1400 kroner. Og den tror jeg, gav sådan noget 800-900 for eller sådan. Jeg kan ikke helt huske. Og den ser sådan her ud. Ah, den har det pæneste mønster. Altså, jeg nogensinde har set. Kæft, hvor er den flot. Der er både lyserød, og der er mange forskellige nuancer lyserød. Der er sort, der er gul, der er grøn, der er orange, der er... I mean, I don't even know. Der er sådan nogle... Ja, man kan ikke se en skid. Det er jo lidt et telt, vi har her. Og så er der sådan slis på begge sider. Det her, det er bagsiden, og så er det fronten der herovre. Så det giver også bare sådan en løft, at når du går rundt med nederdelen, at den kan sådan helt tung og lang. Fordi hvis en nederdel bare helt lige fra bunden og bare går ned, så ligner man rigtig hurtigt telt, og det kan godt være lidt grimt, medmindre der er noget facon og noget et eller andet på. Så hvis den absolut skal gå lige ned og have den her A-form, så synes jeg, det er mega pænt at slisse. Det gør en kæmpe forskel. Så den her nederdel glæder jeg mig så meget til at bruge. Den næste nederdel er den så skør. Så skør faktisk. Den er for Ganni, og den er faktisk lidt gennemsigtig. Og det synes jeg er lidt underligt, fordi den er rigtig, rigtig gennemsigtig. Jeg ved ikke, hvorfor de har lavet en gennemsigtig nederdel. Hvordan fanden skal jeg også vise den her? Altså, jeg kan ikke lave try-on, så jeg kommer bare til at se sådan nogle klude, der bare hænger i luften. Den er mega stor, men den falder så pænt. Altså sådan, jeg kan lige sætte et billede, jeg har faktisk et billede på Instagram, fordi jeg stod og drømte herhjemme, og sådan, lad det blive sommer. Det er en wrap around, vil jeg nok kalde den her nederdel, fordi den sådan, man skal slå den om. Mega pæn nederdel. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad jeg gør med min barnumse under den her. Det næste, jeg gerne vil vise jer, det er lidt overdele jakkeagtige ting. I hvert fald sådan lidt, jeg ved ikke, hvad man skal klare det. I hvert fald ikke noget, vi kategoriserer som en t-shirt eller sådan noget. Fordi det er det her, og vi er så ikke. Lad os starte med den der gule tracktop fra Hand København, som jeg så har købt i en skrigende gul farve. Fordi det har jo været fucking meget på mode her i slutningen af 2018, har det ikke det? Og så tænkte jeg, nu er det min tur. Og jeg ville jo egentlig også have haft bukserne til. Men ja, der var noget fejl, halløj, som med noget PR et eller andet. Så jeg har ikke fået de her gule bukser hjemme nu, fordi de havde dem heller ikke i min størrelse. Så hvem ved, om jeg overhovedet får de her gule track pants, men nu har jeg i hvert fald track trucken. Den er i hvert fald også fucking fed, så den tror jeg faktisk, jeg skal med på Roskilde. Nå, whatever. Den ser sådan her ud. Det er en gul track top, som jeg sagt 100 gange. Den skriger faktisk lige i hovedet. Det går næsten ondt at kigge på den. Og den går op her, selvfølgelig op her i toppen. Og så står der jo Hand København med rødt her bagpå. Og jeg synes, det er fucking fedt. Den har jeg faktisk købt i en medium, så den kunne være lidt stor i det. Også bare til et par sweatpants eller sådan noget. Jeg kan virkelig se mig gå i den her meget på Roskilde. Så kan man også se mig. Det er en af den gule.
Så har jeg købt den her, som jeg faktisk fortryder, at jeg har købt, fordi at, den har jeg købt i en alt for stor størrelse. Det er i hvert fald en, en track top-agtigt også, som jeg købte over Naked, men faktisk er for Champion. Den har også sådan en lille en zip her. Og så har den sådan nogle her, man kan låse ind ned i bunden, og det ved jeg ikke, det tror jeg ikke, jeg får brug for, hvis jeg får den brugt-agtigt. Mit allernyeste køb, det er den her Fans røvfede vest. Og jeg vil kalde den en vestlandsvest, fordi det er det virkelig også. Ellers er det sådan en rigtig mainstream vest. Men jeg har simpelthen let efter en vest i en million år nu. Jeg har en for Arket i sådan en army-grøn, men den er meget tynd i det og ikke så sådan... Jeg vil godt have en lidt oversized, sådan tyk dunvest, og det fandt jeg altså kun hos North Face. Så jeg købte den her vest, som var på tilbud, og jeg gav sådan 700 kroner for den. Den gør sådan noget fucking meget for ny, det var ret skørt faktisk. Jeg har den en stolt small, og den er ret stor i det, og jeg vil lige være købt en medium. Thank God, for jeg gjorde det. Hold kæft, hvor ville jeg bare have lignet et monster i den der. Det bedste ved den her, det er, at den går op i hals. Fuck, hvor er det rart. Her forleden havde jeg bare den her på, og så en sweatshirt under. No, that was enough. Altså sådan, så jeg frøs ikke. Jeg havde lidt koldt på armene, så jeg ville måske tage en long sleeve på indenunder, men det gjorde ikke noget. Det var fint. Den næste kategori er sko. For hvad ville et tværhårde på Emilie Brittings kanal være? Fuck, det siger jeg aldrig, det ord. Men jeg har, som sagt, de seneste to måneder fået købt mig nogle par kiks. Og nogle af dem har I set, fordi at dem har jeg vist i min skosamling, så sådan, dem vil jeg ikke vise. I don't even know. Det ville være lidt kedeligt, hvis jeg også viser dem nu. Så dem har I i hvert fald set. Min skosamling den er længet deroppe, hvis jeg har lyst til at se dem. Men det første par sko, jeg har lyst til at vise jer, som ikke var en del af min sneakersamling, for det er sjovt, at jeg ikke sneakers, det er de her par sandaler, som jeg glæder mig fucking meget til at bruge her til sommer i en størrelse 38. Jeg bruger 38 i sandaler. Er det ikke sjovt? Jeg kunne måske godt have haft dem i 39, men se, de passer fint. Det her, det er mig en slags... Ej, hvor er de fede. Jeg elsker dem. Jeg har faktisk ville have dem her i No Joke, siden de kom ud. Og jeg har aldrig købt dem, fordi de kostede så fucking mange penge. Men så var de på tilbud her til januar, og så var jeg sådan, haps, dem tager vi. Så dem købte jeg, fordi jeg synes simpelthen, de var alt for fede. Og det er Oh By Copenhagen Fur med H2O. Er det egentlig ægte? Er det egentlig ægte? Det er jo faktisk virkelig meget imod. Nå. Men dem har jeg i hvert fald, og jeg er rigtig, rigtig, rigtig glad for dem. Nu til sko, I ikke har set, det mindre jeg følger med på min Instagram. Og som I nok ved, så elsker jeg mine Asics. Jeg har et par Asics, som jeg købte her for ikke så forfærdelig lang tid siden heller. Sådan lige start i januar, der købte jeg mine Asics. Og det er min ultimative yndlingssko nu. Altså fuck, jeg elsker den sko. Jeg har haft den rigtig meget på min Instagram, så I har helt klart set den der, hvis I følger med. Det burde jeg faktisk gøre. Men jeg købte den simpelthen også bare i en helt hvid, eller sådan. Der er også noget beige på, lidt cremefarvet beige. Fordi det ved jeg ikke, jeg manglede en hvid sko, som var lidt chunky i det. Og ikke sådan for chunky. Så den er perfekt. Jeg elsker den her model. De er en størrelse 40, dem her, og de andre 39. Og jeg kan virkelig godt se, at de er større i modellen. Det er sjovt sådan nogle ting. Jeg har samme model, og så har jeg to forskellige størrelser. Man kan virkelig godt se, at der er sådan en størrelsesforskel. Det er lidt skørt. Men jeg er glad for dem her, og dem købte jeg på Naked. Der købte jeg næsten alle mine sko. Det sidste sko, jeg gerne vil vise, det er dem her, som er en model, som man ikke kan huske, hvad hedder, men det kommer til at stå på skærmen. Og den her sko er så flot. Jeg ved ikke, altså den er så flot, og så er den også sådan lidt grim-agtigt. Den er fucking fed. Den er blå, som sagt, så jeg begynder at gå mega meget blå, åbenbart. Så har jeg også fået købt mig lidt accessories. Jeg har først og fremmest købt mig en kasket. Og jeg ved faktisk ikke, hvornår jeg købte den her, men jeg har i hvert fald købt den for noget tid siden. Men jeg tror egentlig ikke, jeg har vist den, så jeg vil bare lige vise den. Jeg har købt den her kasket, som jeg købte den på Naked hjemmeside, og den er jeg faktisk blevet vildt glad for. Jeg bruger den nogle gange, lige med sådan noget. Jeg ser jo selvfølgelig rigtig dum ud med den lige nu. Men det er i hvert fald en kasket, som er fra Nike, og jeg synes, den er fed. Jeg vil have den på Roskilde. Jeg ved godt, I tænker, den bliver beskidt. Det kommer selvfølgelig sådan på vejret. Men hvis det bliver lige så godt vejr på Roskilde, som det var her i 18, så 100%. Måske tager den med på Ros, måske ikke. Jeg skal i hvert fald have en hvid bøllehat med, så jeg kan lige så godt også tage en hvid kasket med. Enten eller, det finder jeg af. Så jeg har købt endnu en hat, og det her er min ultimative Roskilde bøllehat. Den har jeg købt på Woodbridge hjemmeside, og jeg var egentlig bare ind og kigge lidt for sjov, fordi jeg så på deres Instagram, det hedder nogle fede items. Det gik jeg ind og kiggede og sådan, Og så finder jeg den her bøllehat. Og jeg har nu i halvandet til to år lige efter en bøllehat med sådan nogle her snore, som var fed, fordi man har godt kunne finde nogen, men så har de været pissegrimme. Og jeg elsker den her bøllehat af hele mit hjerte. Fuck, jeg synes, den er fed. Og så synes jeg, at de her snore er pissegrineren. Altså, og så kan man altid lige gøre sådan her, og så har jeg min bøllehat på ryggen. Hvad sker der? Det er jo fucking sjovt. Noget jeg troede, jeg aldrig nogensinde skulle købe, det er faktisk en rygsæk. Men det er fordi Emma, min rigtig gode veninde, hun har den her rygsæk. Og den eneste rygsæk, jeg nogensinde har set, hvor jeg faktisk synes, den var pænt, i hvert fald i mine ældre år. Den er helt sort, og så har den lidt sådan... Jeg vil bruge den her på Roskilde, og jeg bruger den, når jeg skal op og træne. Og jeg bruger den lige sådan, hvis jeg skal hjem til nogen tæt på. Eller ja, yeah, I don't even know, det er jo ikke sådan en mega fashionable around med en rygsæk. Men jeg føler, at hvis man har et rigtig street outfit, så kan man snilt køre en rygsæk ud over. Altså, det synes jeg så mega fedt ud. En hoodie og en rygsæk. Sagtens. Det er mega cool ud.
Men ja, det var egentlig bare det for den her video. Jeg håber, at I synes, det var en lille smule hyggeligt at se, hvad jeg har fået købt på det seneste. Jeg vil egentlig bare sige adios. Husk at smide lidt like, hvis I synes, det var hyggeligt at se med. Og husk at trykke på subscribe. Den røde knap lige dernede, og så er der sådan en klokke, du også kan trykke på, hvis du selvfølgelig har lyst. Men ja, ha' det mega dejligt, og så ses I forhåbentlig snart igen. Hej hej!